Herompra. Ja, lad os gøre det. Ja. Og så er det jo så dejligt at ligge på 3 måder i en hængekøje. Lige på langs her, når man sætter sig ned ind, og benene får man lidt op. Og så ellers prøve at ligge på tværs i den. Det er også så dejligt. Sådan. Og så sparker man bare lige til her med benene. I kan se, der er masser af plads. Masser af plads. Sådan. Og så ligger man og har det så godt. Så kan man lige få solens stråler ned. Og man kan ligge og læse i en avis eller en bog. Og ja. Nu har jeg ikke lige nogle børnebørn lige omkring mig i dag, men ellers er det også dejligt, hvis det var et par små børnebørn, der lå her. Hvordan kommer man så ud af den der igen? Det er sådan en. Man løfter bare lige benene her. Sådan. Og så den anden. Og så sidder man så sådan her. Og så skulle man gerne lige være, så man kunne nå jorden. Og det kan man også. Så går man lige et skridt tilbage. Og så står man op igen.